En dag kørte Paul kæresten Iris et sted i bilen, som en overraskelse. Øjnene hendes var dækket med et skærf, og hele turen var fyldt af spænding og mystik. Gang på gang spurgte Iris, kom igen, sig det da, hvor skal vi? Men Paul bare smilte og sagde rolig, bare vent lidt til. Til slut stoppede bilen. Paul hjalp hende ud og løsnede skærfet fra øjnene hendes. Foran hende stod en splitter ny, glitrende restaurant, Skyview, som åbnede dørene for allerførste gang i kveld. Iris blev overvældet. Øjnene lyste op af glæde. Men i det samme hun så op mod bygningen, frøs hun til. Noget inde i hende viskede, at noget frygteligt kom til at ske her i kveld. I det de trådte ind, blev de mødt af blitzlys og velkomstbilleder. De tog hejsen op til topetagen, selvom den allerede var for fuld. 8 personer var maksgrænsen, men her var det langt flere. Iris kendte panikken stige. Hejsen kommer til at kollapse, tænkte hun. Hvert hop fra et barn føltes som et skridt nærmere katastrofe. Men det skete ikke. Hejsen rakte toppen, og udsigten, den var virkelig fantastisk. Rundt dem dansede lys og latter. Folk nød kvælden, som om det ikke fandtes nogen morgendag. Midt i stemningen spræt korken fra en champagneflaske og traf lysekronen. En spids krystal løsnede og faldt ret ned på dansegulvet, laget af glas. En spræk dukkede op, men ingen mærkede det. Folkemængden dansede ret over. Samtidig tog Paul hånden hendes og førte hende ud for at få lidt frisk luft. Der, under stjernene, gik han ned på knæ. Dette var hele planen. Dette var øjeblikket. Iris, overvældet, fortalte ham, at hun var gravid. Paul blev rørt til tårer. Inde i hjørnet stod en gut og kastede mønter, en efter en, ned fra kanten. En sikkerhedsvagt forsøgte at stoppe ham, men gutten nægtede at høre. Til slut suste en mønt gennem lufttrykket og satte C fast i en ventilationsvifte. Viften standsede. Uden at vide, det havde han forstyrret hele byggets luftcirkulation. Tilbage på dansegulvet dansede Paul og Iris. Forelskede, fri, lykkelige. Men pludselig stivnede Iris. Hun fik et grusomt syn. I et glimt så hun en af stålbjælkene i bygningen. Mutter og bolter løsnede. I det næste øjeblikket kollapsede dansegulvet. Glasset brast med et knas, og tusindvis af mennesker styrtede ned i døden. Paul klamrede sig fast til en knust glasplade, blødende og desperat. Iris ville råbe efter hjælp, men før hun rak at gøre noget, glap Paul og faldt livløs. Hele tårnet eksploderede i panik. Folk løb i alle retninger for at redde sig selv. En frygtdrevet masseflugt uden kontrol. En kvinde crashede ind i en dekorativ safe, som tog fyr med det samme. Den varme, stillestående luften, forårsaget af viften, som havde stoppet tidligere, forvandlede rummet til en trykkoker. I det flammende fik kontakt, kom eksplosionen. Et rystende smæld, kropsdeler, røg, skræk. Iris løb for livet, prøvede under hejsen, men mængden pressede hende væk. Alle dyttede, trampede, skræk. Hejsen blev raskt overfyldt, og under vægten knak en tung metalkomponent løs, ret ned på en mand. Han blev knust momentant. Folk strømmede mod trappen i panik, men vægten blev for mye. Hele trappen brast. Iris var blandt de sidste og slap så vidt unna, men katastrofen havde bare begyndt. Et helt segment af bygningen begyndte at tippe til siden. Folk gled og blev kastet mod vinduerne. Desperate ætter at holde sig fast. Iris kravlede opover og forsøgte at redde en kvinde ved at strække ud hånden. For sent. Hun så kvinden gli og forsvinde. Så fik hun øje på pianoet. Det hang i en skæv vinkel, halvt ude i luften, balanceret på et syltynt håb. Alle ved vinduet stirrede. Hvis det faldt, ville det trække dem med C. Og så en mønt. Den samme mønten gutten havde kastet tidligere, landede ret på pianoet. Det begyndte at gli, sagte, så raskt mod mængden. Det traf vinduet, smadrede glasset og drog med C flere sjæler i faldet. Gutten, som havde kastet mønten, han havde overlevet og fundet vejen ud af tårnet, men skæbnen havde andre planer. Pianoet faldt, og det temfæve. Kroppen hans blev knust under vægten. Tårnet knælte. Et helt segment raste ned med et drøn. Iris levede fortsat, men knapt. Hjertet hamrede som et trommeslag i brystet. Der så hun barnet. Den samme gutten som moren havde låst inde i et skab for at redde. Iris stormede mod ham. Hun fik tak i ham og kastede C ud i sidste sekund. Men der mærkede hun det. En finger sat fast mellem 2 jernbjælker. Forlovelsesringen holdt hende oppe et øjeblik, men det var ikke nok. Og så, de faldt. De også. Selv midt i et kedeligt foredrag i klasserummet, kunne Stephanie ikke holde øjnene åbne. Hun blev dradt ind i et mareridt, mørkt og voldsomt, fyldt med billeder af en kvinde kaldt Iris
og et sammenrast tårn. Da hun vågnede med et gisp, brød klassen ud i latter. Men dette var ikke bare et drømmende indfald. Disse synene, de kom hver nat. Og det underligste, Stephanies bedstemor, hun hed også Iris. Men hun havde aldrig mødt hende. Ikke et billede, ikke et minde. Råmatten hendes lå og sagde, du burde virkelig drage hjem og finde ud af dette, før jeg selv kvæler dig en nat. Og næste morgen gjorde hun akkurat det. På vej hjem fik hun endda et glimt. Det samme visionen, den samme frygten. Men hjemme sagde hun ingenting. Hun ledte stille gennem mors gamle album, i håb om at finde et billede af denne mystiske bedstemor, Iris. Faren havde ingen anelse om, hvor det kunne være. Der traf hun lillebroren sin, Charlie, som var på vej til onkelens hus. Hun blev med. Undervejs fortalte hun Charlie alt, hvordan disse mareridtene havde hjemsøgt hende i 2 måneder, hvordan det ødelagde søvnen hendes, hvordan karaktererne hendes havde faldt, og hvordan det kunne koste hende stipendiet. Charlie vidste ikke, hvad han skulle sige. Hos onkelen blev hun mødt af 3 søskenbarn, Erik, Bobby og Julia, og efter nogle formelle klemmer satte hun med onkelen og tanten. Da Stephanie nævnte navnet Iris, stivnede rummet, og da hun nævnte stedet fra drømmen, restauranten Skyview, reagerede onkelen momentant. Den har jeg bare hørt min mor snakke om. Iris, så kom advarslen. Hold dig under hende, Stephanie. Hun var ikke frisk. Stephanie tryklede, hun måtte vide sandheden. Og onkelen, efter et langt suk, begyndte at fortælle. Efter farens død blev Iris mere og mere paranoid. Hun nægtede barnet at gå på skolen. Hun låste dørene, truede med døden, hvis de ikke adlød. Til slut måtte politiet gribe ind. De tog barnet bort fra hende. Men Iris kan se ikke. Hun forfulgte dem i årevis. Og da deres egne barn blev født, sendte hun brev. Forstyrrede brev. Med dødstrusler og billeder af lig. Selv efter alt hun havde hørt, spurgte Stephanie stille. Har der fremdeles brevene hendes? Onkelen eksploderede. Du ved alt dette, og likkevel spørger du efter brevene. Hold dig under Iris. Det er det bedste for os alle. Da han nægtede, gik Stephanie ret til tanten. Hun vidste, sandheden gemte sig et sted. Modvilligt fortalte tanten, at nogle papirer fra Iris fortsat lå i en skuff i gæsterummet. Og der, blandt gamle dokumenter, fandt Stephanie, det hun ledte efter, et falmet fotografi. Ansigtet, det samme ansigtet, hun havde set i marerittene. Det var hende, Iris, hendes mormor. Med billedet i hånden og en brændende uro i brystet, satte Stephanie kurs mod det isolerede huset langt ude i ødemarka. Et skilt på porten skreg, hold dig unna, privat ejendom. Men Stephanie nægtede at snu. Hun så ret ind i sikkerhedskameraet og sagde, jeg er barnebarnet dit, datteren til din datter. Jeg trænger svar. Det blev stille, så hørte hun døren åbne sig. Iris tog imod hende. Hun beslaglagde mobilen og lod hende komme ind. Men noget rørte sig i det gamle kvinde. En slags glæde. Så du fik brevet mit, sagde hun lavt. Det må være derfor, du er her. Hvordan har Darlene det? Stephanie så bort. Hun forlod mig, da jeg var 10. Jeg har ikke set hende siden. Det var et øjebliks stilhed. Så fortalte Stephanie om drømmene, marerittene, Skyview, alternate Iris nikkede. Det du ser, Stephanie, er ikke bare drømmer. De er mine visioner. Den dagen på Skyview, længe før katastrofen, så jeg alt. Jeg prøvede at advare dem. Jeg råbte, at gulvet ville kollapse, at bygget ikke ville holde. Og det gjorde det ikke. Men fordi jeg tog handling, reddede jeg dem alle. Vi lurte døden den dagen. Hun lukkede øjnene. Men døden, den glemmer ikke. En døde de. I ulykker, brænder, kollapser. Ingen blev sparet. Ikke engang forloden min. Men jeg forstod spillet. Jeg lærte, hvordan jeg kunne holde den unna. Og i alle disse årene har jeg vundet. Helt til nu. For 2 måneder siden blev jeg diagnosticeret med kræft. Og det var da du begyndte at se. Ikke sandt. Stephanie nikkede. Det er ingen tilfældighed, sagde Iris. Den dagen på Skyview, vi skulle alle have død. Men vi overlevede. Og det forstyrrede balancen. Døden kommer fra blodlinjen min, Stephanie. For alle, som bærer det navnet. Den er ikke færdig med os endnu. Selv i alle disse årene havde Iris prøvet at forklare barna sin sandheden. Men de forstod hende aldrig. De kaldte frygten hendes galskab og distancerede sig. Nå så hun på Stephanie og sagde, jeg må lære dig alt, som står i denne bogen. Efter mig er det du, som må beskytte familien vor. Men Boka krævede tid. Du må blive her, Stephanie. Verden udenfor er farlig. Jeg har ikke været ude på over 20 år. Her er vi trygge. Dette er mit livsværk. Hver advarsel, hver tegn, alt står her. Men Stephanie blev sint. Jeg kan ikke blive her. Jeg må tilbage til skolen. Dette
er galskab. Det er bare en drøm. Jeg skulle aldrig have kommet. Hun kastede boga fra sig. Iris så roligt på hende og sagde, så du tror fortsat ikke? For å overbevise hende en gang for alle bestemte Iris C for å vise sandheden. Hun stillede C nøjagtigt, da hun vidste, ifølge boga, at døden ville slå til næste gang. Iris vidste det og ventede. Og i næste øjeblik traf døden hende, ret foran øjnene på Stephanie. Hun skreg. Hele kroppen ristede. Når forstod hun, hvad Howard havde ment, at hun aldrig burde have kommet hit. I dag var Iris sin begravelse. Howard havde sendt en invitation også til søsteren sin, Darlene. Ingen forventede, at hun ville dukke op, men hun kom. Da Stephanie så moren sin, kogte det ind i hende. Hun huskede, da hun var 10, og moren forlod hende for en anden mand. Hun ville ikke engang se ansigtet hendes, så hun forlod huset i stilhed. Efter begravelsen holdt Howard en liten sammenkomst hjemme. Mens de gjorde det klart, mistede Bobby et glas, som knuste. En liten skarp bit landede i isbøtten. Senere, under drinkmixen, havnede glasbiten i et af glassene. Samtidig satt Stephanie med Iris dagbok. Hun begyndte endelig at forstå alt. Men så faldt et fotografi ned fra hylden. Glasset knuste, og en bit gled ret mod hende, som om det hele var planlagt. Iris havde altid sagt, hvis døden giver dig et tegn, ignorer det aldrig. Stephanie forstod det endelig, og uden at nøle satte hun sig i bilen og drog ret til onkelens hus. Der hoppede Bobby og Charlie bekymringsløst på trampolinen som barn flest. Men matten begyndte sagte at revne, og ret under den lå en spids hækkerive. De råbte på Howard og bad ham blive med. Han spillede Jenga med Julia og satte glasset sit på et bord, før han blev med. Akkurat da lagde Darlie mærke til riven. Hun advarede dem i tide. Alle pustede lettet ud, men det var bare ender en fælde fra døden. Stephanie ankom samtidig. I næste øjeblik brast trampolinen. Julia blev distraheret, og Jenga-tårnet væltede ret ned i glasset. En skarp bit landede på bakken. Howard lagde ikke mærke til den, tråkkede på glasset og skreg ud i smerte. Samtidig rullede riven ned mod en græsklipper og aktiverede den. Howard vaklede ret ind i den snurrende maskinen og døde på stedet. Hver eneste advarsel Iris havde skrevet i dagbogen havde slået til. Hver sætning hun sagde var sand. Stephanie tog frem dagbogen igen, fast bestemt på at lure dødens lig Iris engang gjorde. Der læste hun om en mystisk person, JB, den eneste som overlevede Skyview og fortsat levede i skjul. For at forstå alt tegnede hun Iris og Pauls familietræ. De havde 2 barn, Howard og Darlie. Howard fik 3 barn, Eric, Bobby og Julia. Darlie fik 2, Charlie og Stephanie. Og når var det klart, alle med dette blodet var mærket. Døden fulgte dem. Stephanie samlede hele familien og lagde alle bevisene på bordet. Hun læste fra Iris dagbog navnene på dem, som var på Skyview den dagen. Alle, som blev reddet, men ikke undslap skæbnen. Ingen slap unna, undtaget 2, et barn og Iris selv. Den gutten var ingen ringere end JB. Selvom Iris døde ret foran øjnene deres for at bevise sandheden, klarede ingen at forstå det Stephanie prøvede at forklare. Julia udbrød. Men vi blev jo født etterpå. Vi var ikke engang på Skyview. Hvorfor skulle døden komme etter os? Svaret var enkelt. Døden havde brugt år på at finde alle, og i mellemtiden havde de fået barn. Barn, som aldrig skulle have eksisteret. Nu jagter døden på dem også, i samme rækkefølge. Akkurat som Iris forudsagde. Det fandtes et mønster i, hvordan døden dræbte. Den tog de ældste først, familie efter familie. I Howards familie startede det med ham selv, og næste på listen var sønnen Eric, så Julia, og til slut Bobby. I Stephanies slægt begynder det med moren Darlie, det retter Stephanie selv, og til slut mindste mand Charlie. Døden jobbede systematisk, fra ældst til yngst, en efter en, uden nåde. Men Stephanies tante havde fået nok. Hun raste. Nå, holder det. Iris og hendes galskab har allerede tvunget os til at flytte byer utallige gange. Jeg tåler ikke mere. Stephanie prøvede at forklare, men ingen ville høre. Og den, som var næste på dødens liste, var Erik. Han jobbede som kropspiercer og tatoveringskunstner. Den kvelden havde chefen givet ham ansvaret for studiet. Efter at have fuldført alle aftalene, satte han sig alene ned for at tatovere sin fars navn på egen hånd. Pludselig faldt en krukke fra hylden og knuste i 1000 biter. Erik skvat. Et stort spand med rensevæske blev dyttet ned af en stol og sølte ud over gulvet, mens han forsøgte at rydde op
løsnede en kætting fra taget og hægtede se i næsepiercingen hans. Erik blev dræt opover. I smerte og panik prøvede han at rive se løs. Han kæmpede. Et bordlampe væltede og traf væsken på gulvet. Flammer spredte se raskt. I ren desperation rev han se løs, men faldt ret ind i branden. Og akkurat som Iris havde sagt, døden havde begyndt at tage dem. En efter en. Næste morgen fik alle høre nyheden. Utrolig nok havde Erik på se en tyk skinjakke, da branden brød ud, og den reddede ham fra at blive alvorligt brændt. Stephanie stirrede på ham i chok. Hvordan overlevede du det? Hvordan er du fortsat i live? Erik lå hånlig. Teorien din er bare tøv. Døden rører mig ikke engang. Jeg er udødelig, skønner du. Akkurat da suste en lastebil forbi, så nær at alles hjerter stoppede et sekund. Men Erik fortsatte med sine idiotiske påfund. Til trods for Stephanies advarsler, klamrede han sig til en søppelbil og dansede som en gal. Kyssede spejlet, som om han var verdens konge. Stephanie skyndte, at Erik ikke ville lytte, så hun vendte sig til hans lillesøster Julia. Kanskje hun kunne få ham til at forstå. Men Julia var allerede leg og Stephanies mørke teorier. Hun svarede ikke engang og tog på se løbe skoene, før hun løb af gårde. Et lille stykke unna var en mand i gang med at blåse sammen løv med en kraftig løvblåser, mens 2 små barn spilte fodbold i nærheden. Pludselig faldt noget tungt på løvblåserens hoved bakfra. Han snublede og mistede kontrollen. Blåseren sejlte bort, og vinden førte støv og rusk ret ind i barnas øjne. Forvirret og blinde snublede de til siden og sparkede ballen ret mod Julia. Hun rak ikke at reagere. Ballen traf hende ret i hovedet, og hun snublede bakover og landede inde i en åben søppelkasse. Akkurat i det øjeblikket kom søppelbilen rullende ind i gata. Før nogen kunne råbe stop, havde chaufføren, som var opslugt af høj musik i øreklokkene sine, hægtet kassen på hejsen og løftede den op. Julia skreg og tryklede, men ingen hørte. Stephanie og Erik så alt dette med egne øjne. De løb mod lastebilen. Stephanie klatrede op, rakte hånden ned i håb om at redde Julia, og deres fingre mødtes et kort sekund. Men det var for sent. Kompressionssystemet startede, og det hele var over. Det var et mareridt. Stephanie var knust. Hun følte, at hun kanskje havde taget fejl, at det var hun, som havde misforstået rækkefølgen i dødens spil. Men så kom den grusomme sandheden frem. Erik og Julias mor, Brenda, delte noget ingen forventet. Hun så på alle med tårvåde øjne og så stille. Erik, han er ikke Howards søn. Erik blev målløs. Før han engang blev født, havde forholdet mellem Brenda og Howard begyndt at rakne. Og netop da havde Brenda tilbragt lidt tid sammen med Douglas. Det var det, som forklarede alt. Erik var ikke Howards søn, han var Douglas' barn. Når faldt brikkene på plads. Det var derfor Douglas altid havde været så overdrevent hjælpsom og venlig, hvorfor han altid var der for ham. Sandheden slog ned som lyn fra klar himmel. Rækkefølgen havde været rigtig hele tiden, og næste på dødslisten var Bobby. Før noget kunne ske med ham, samlede familien sig. De bestemte sig for at gøre et sidste forsøg, finde JB. Ifølge Iris dagbog jobbede han på et sygehus kaldt Hope River, bare en time under. De drog straks. Da de fandt ham, bekræftede JB det alle frygtede. Han var en af de, som Iris engang havde reddet. År senere havde hun fundet ham igen og lært ham alt, hun vidste om at lure døden. Sammen byggede de en liten hytte, konstrueret uden noget, som kunne forårsage ulykker. Ingen elektricitet, ingen skarpe genstander, ingenting. I mange år sørgede han for mat, mediciner og alt Iris trængte. Derfor havde hun overlevet så længe, men Bobby nægtede. Jeg kan ikke leve hele livet mit stængt inde i en hytte, sagde han. Det må findes en anden måde. JB sukkede og svarede. Det findes bare 2 alternativer. Enten tager du nogens liv og får deres genværende tid, eller du forfalsker din egen død. Han fortalte om en kvinde, som engang havde ladt se erklære død af en leje i nogle sekunder, før hun blev genoplivet. Og med det havde hun brudt dødens kæde. Men det var livsfarligt. Ikke alle er så heldige, at de kommer tilbage. Iris valgte aldrig den metoden. Hun vidste, det kunne gå galt. JB så dem alle i øjnene. Jeg er syg, akkurat som Iris var. Ingen slipper under døden. Det kommer til at dø, og så til slut jeg. For i Iris' vision var det altid JB, som døde sidst. Det betød, at virkeligheden ville følge samme mønster. Nå forstod de alt. Og etter mye overtagelse
klarte Erik at få Bobby til at gå med på det mest ekstreme og dø og komme tilbage. Selv foran øjnene på familien lurer han dem alle, og raskt snapper han til sig en kiks med pærenødsmør fra maskinen. Bobby havde nemlig alvorlig pærenødsallergi. Bare en liten bit kunne få halsen hans til at snøre, se igen og stoppe pusten. Erik havde lagt en plan. Han ville forgifte Bobby bare i nogle minutter, og så redde ham i sidste øjeblik med medicinen. Men så sker det en katastrofal fejl. En genstand falder, og pludselig slår MRI-maskinen sig på. Bobby får umiddelbart pustebesvær efter år, har taget en bit av kexen. Halsen tätter seg. Situationen är ute av kontroll. MRI-maskinens magnetfält är enormt kraftig. Allt metall på Erik, uredobbe, niseringar blir revet av med blodsprut. I nästa sekund blir han själv sugd in i maskinen samman med rullestolen. Han hade medicinen i Honda, men det var för sent. Erik blir brutalt drept inne i EMRI-maskinen. Och Bobby, han dör like etter. Erik var ikke del av Iris blodlinje. Kanske det var derfor døden straffede ham for at blande sig. Nå var turen kommet til Stephanie sin familie. Stephanies mor tog et valg. For barnets skyld ville hun ikke forlade hytta. Sammen drog de afgårde i bussen. På vejen prøvede døden igen og igen at nå dem. Men de overlevede mirakuløst hver gang. Helt til de endelig når frem til Iris skjulested. Men døden havde ikke givet op. Høje spændledninger begynder at sprake og kaste gnister, som flyr ret mod hytta, hvor det lægger gas. Stephanie sitter fast i sikkerhedsbæltet i bussen og klarer ikke at komme se ud. Hun ser på moren og siger, ikke tænk på mig. Gå ind i hytta. Hvis du overlever, vil jeg klare mig. Dolly nikker og løber mod hytta. Men i samme øjeblik eksploderer gasbeholderen i et voldsomt smæld. Dolly dør momentant. Bussen kastes rundt og havner i vandet. Charlie prøver desperat at få løs Stephanie og klarer det, men det er for sent. Hun puster ikke længere. Likevel nægter Charlie at give op, og på et mirakuløst vis vender søsteren hans tilbage fra dødens greb. De lurte døden, og denne gang overlevede de. Nogle dage senere drar søskendene på en fest. Alt virker normalt, men så får Stephanie en mærkelig foretagelse. Noget føles galt. Et stykke Una køber en kvinde småkager, og idet hun åbner væska, falder en mønt ud. Den triller, spratter og kiler sig fast akkurat der, hvor togtrækket bytter spor. Samtidig på festen introducerer Stephanies far hende for en gammel ven, en lege. Så snart han hører om Stephanies ulykke, ser han på hende og siger, du var aldrig død, ikke egentlig, hjertet dit stoppede ikke. Dette bare hjalp dig at puste igen, det var derfor du overlevede. I det samme sker det fatale. Et voldsomt togcrash ryster byen, døden har fundet dem igen, og nu løber de fuld fart, fuld panik. Men mod døden, der findes det ingen flugt, og denne gang var det enden for både Stephanie og Charlie.